Vi har et spørgsmål fra Imhepse, eller sådan noget, der spørger, har du lavet et computerspil, man kan spille? Og nej, jeg har ikke lavet noget, til computeren sådan rigtigt. Jeg har nogle spil på sabo.dk, som man kan spille online, men det er jo ikke rigtig kaldt en computerspil, det er mere sådan et online-spil. Men computerspil, så skal vi gå ind under iPhone, hvor jeg har lavet to spil. Et hedder Runner Gunner, det er ikke særlig godt. Og så har jeg lavet Kawaii Numse. Og det er simpelthen vores bedre spil, jeg har lavet sammen med Rita. Og der er en stor forskel. Hvis du prøver at spille de to, Runner Gunner og Kawaii Numse, så ser du tydelig forskel mellem de to spil i kvalitet og programmeringsevner og sådan noget der. Så ja, jeg har ikke rigtig noget computerspil. Jeg har før overvejet at prøve at lave et, men der er aldrig blevet til noget. Jeg har selvfølgelig lavet noget Game Maker dengang jeg var lille, men det er ikke noget, jeg ville reklamere for, hvis jeg havde sådan noget endnu. For det er virkelig, virkelig ringe, når man laver noget i Game Maker. Det bliver aldrig godt. Så ja. Håber du svarer på de spørgsmål. Link i kommentarbogen flere spørgsmål. Send dem skridt på YouTube eller læg et videosvar.